Mens Danmark kæmper for at holde den frygtede afrikanske svinepest ude af landet, kører dyretransporter fyldt med afføring og møg hver dag over grænsen. Det er fuldkommen uacceptabelt, siger Stig Mellergaard, souschef i Fødevarestyrelsen. Svinepesten findes allerede i flere europæiske lande, og skulle den slippe ind over den danske grænse, kan det koste landbruget op mod 11 milliarder kroner i eksportindtægter. Ikke styr på den største smitterisiko for at forebygge svinepest vedtog regeringen og Dansk Folkeparti tidligere på året en stor politisk aftale til over 100 millioner kroner. I aftalen ligger blandt andet opførslen af et 70 km langt vildsvinehegn langs grænsen til Tyskland. Derudover har danske jægere fået frit slag til at nedskyde vildsvin. Men nu viser det sig, at svineproducenterne selv ikke har styr på den største smitterisiko, nemlig de 27.000 dyretransporterne, der hvert år kører i over grænsen efter at have afleveret svin til udlandet. Billeddokumentation fra Fødevarestyrelsens kontrol viser gammelt gødning, savsmuld og afføring i de kontrollerede lastbiler. Ifølge EU-regler skal alle dyretransporter, der har afleveret grise i udlandet, gøres rene, før de kan begynde turen tilbage. Men langt størstedelen af dem lever ikke op til reglerne, viser en stikprøvekontrol, som de danske myndigheder har lavet ved grænsen. I alt 149 lastbiler blev stoppet i Fødevarestyrelsens kontrolkampagne, og 3 ud af 4 var gjort så dårligt rene, at myndighederne ikke gav dem lov til at fortsætte. Det er for dårligt. Der overholder man ikke de regler, der er, siger Jens Peter Nielsen, professor i svinesygdomme ved Københavns Universitet. Dansk Rengøring dumper også for at komme problemet med dårlig rengøring til livs, har det danske landbrug lavet deres egne vaskeog og desinfektionshaler ved Patborg eller Nakskov, som lastbilerne skal gennem, før de kan fortsætte ud til de danske svinestalde. Men heller ikke her er rengøringen i orden. Det viser en aktindsigt, som Greenpeace har modtaget. Aktindsigten viser resultaterne af stikprøver, som Fødevarestyrelsen har lavet længere oppe i landet, hvor dyretransporterne altså burde være rene efter en tur i dansk vaskehal. Men hver 5. dyretransport havde her stadig afføring og møg på sig, som er den primære smittekilde til svinepest. De er ikke gjort ordentligt rene, og lige netop svinelort er det værste til at sprede den her svinepest, siger Christian Slot, talsmand for Greenpeace. Det vil vi ikke finde os i. Afsløringerne vækker vrede hos politikerne. Vi vil ikke finde os i, at man ikke kan finde ud af at vaske bilerne. Det skal bringes på plads og i orden, siger fødevareordfører Erling Bonnesen, V. I Landbrug og Fødevare lover man, at der bliver strammet op. Det vi har gjort den sidste måneds tid, er, at vi har ansat vores egne landbrug- og fødevaremedarbejdere, der kommer til at gå dernede i døgndrift og tjekke de her biler selv, siger Bent Nielsen, afdelingsleder i Landbrug og Fødevare.